Hvad skal du så lave, når du kommer hjem? Jo, nok lektier. Trist. Ja. Hvad med dig? Det ved jeg ikke. Nok også lektier. Det vil nok være meget smart. Ja. Nogle gange hader jeg bare virkelig skole. Ja, det gør jeg også. Bare så træls, ikke? Ja, det er virkelig. Der er hele tiden lektier. Nå, hvordan går det egentlig med hund? Fint nok. Altså, han har haft øjenbetændelse i noget tid, men altså, det er ved at gå væk nu. Sådan kan det jo gå. Ja. Hvad var det, du lagde op i torsdags? Det var min hund. Han havde det lidt sjovt med at løbe efter en hestevogn. Nå, det var ikke så godt. Sådan kan det jo gå. Ja. Lad os håbe, det ikke sker fremover. Ja, det. Det kunne jo godt være endt galt. Ja, det var let og ubehageligt. Ja. Nå, jeg tror, vi skildes nu jo. Ja, så ses så, vi. God weekend. På lige måde. Hej mor. Hej Victor. Nå, er det så gået godt i skolen i dag? Det er så vanligt. Så vi har slet ikke lavet noget? Nej, ikke rigtigt. Victor? Ja? Jeg synes, jeg læste på intra, at I var på museum i dag. Nå ja, det er rigtigt nok. Og forresten, Charlotte, hun har lige skrevet til mig, at Josefine og Josefine, de skal holde ferie herovre. Kommer Josefine? De kommer om en uge. Om en uge? Ja, så du kan godt se at komme i gang med at få ryddet op. Jeg gør det med det samme. Nå, hvad skal du så lave i efterårsferien? Jeg skal til Spanien med min familie. Til Spanien? Ja. For eksotisk. Ja. Ja, hvad skal du? Jo, jeg tror, jeg skal mødes med en veninde, der hedder Josefine. Nå, hvor hyggeligt. Hvem er hun? Jo, hun er sådan en gammel veninde fra min gamle skole. Ja. Skal vi slå os ned? Ja, det synes jeg sgu godt. Nå, hvad var der så med hende, Josefine? Hun var en fra min gamle skole, som sagt. Jeg har ikke set hende sådan i 2 år eller sådan noget, så det bliver dejligt at se hende igen. Ja, det bliver så godt. Virkelig savnet hende. Ja, det glæder jeg mig til at høre mere om. Nå, hvem var det? Det var bare Jakob. Der spurgte jeg, om jeg skulle med til fest. Og det gider du ikke, eller hvad? Nej, du kender mig. Ja. Jeg er ikke til sådan noget. Nå, nej, okay. Det var dig og hende, Josefine, eller hvad hun hed, aldrig det? Nej, vi gik mere på biblioteket og fandt bøger, og så gik vi ned og spiste en is. Det var bare rigtig hyggeligt. Ja, det lyder lidt særlingagtigt. Ja, det var det ikke for os. Nej, okay. Nå, skal vi smutte? Det kan vi godt. Skal det.
Godmorgen, mor. Godmorgen, Victor. Tidlig op. Jo. Hvornår kommer de der? De kommer allerede om en halv time. Om en halv time? Mm-hmm. Deres færge var forsinket. Eller aflyst, faktisk. Så de har taget en før. Hold nu om. Er du sulten? Ja. Jeg henter lige noget til. Hvad med havregryn? Det kan godt gå an. Havde I en god tur over? Ja, det gik fint, tak. Vippet båden? Ja. Ja? Lidt. Lidt. Okay. Vi kunne klare den. Men I brækkede jer ikke? Nej. Så slemt var det ikke. Åh, hvor har lækkert. Det er også blevet fint. Wow. Hej, Josefine. Hej. Nok for at sidde med. Hvordan har du det? Fint nok. Dejligt at se dig også. Bye, Charlotte. Hej. Ja, hej. Dejligt at se jer. Det er en hyggelig ferie. Ja. Nu var jeg endelig er tilbage. Kan bare jeg savne jer, mand. Velkommen til. Shit, der var mange bøger. Læser du? Ja. Kan du ikke huske, dengang vi gik på biblioteket og spiste is og sådan noget? Nå jo. Ja, det har jeg stadig. Hvad var det nu? Det er min kæreste. Nå? Har du ikke en kæreste? Nej, det kan man ikke ligefrem sige. Shit, du er kedelig. Skal vi ikke smutte i brusen? Jo. Køb noget drik? Jo. Jo, lad os gøre det. Hej venner. Hej. Jeg vil bare lige spørge, om I må gå i brusen? Selvfølgelig. Okay. Ja, så derfor vi. Yes. Okay. Hej. God tur. Hej. Nå, så, så er der bare stort set ikke været noget siden. Er det ikke lidt mærkeligt? Hvad? Skal vi ikke købe noget drik? Jo, det kan vi vel godt. Skal vi købe en sodavand eller et eller andet? En sodavand? Hvad med en booster? En booster? Mm. Men smager sådan noget klamt? Har du aldrig smagt booster før? Nej. Shit, du er kedelig. Så kom, så gør vi det. Vi køber en booster. Okay. Føj for helvede! Fuck, du er svag. Kan du ikke engang lide booster? Det smager sgu da ikke godt. Fuck, du er mærkelig. Altså, du læser fucking meget bøger. Du har ingen kæreste, og du kan ikke lide booster. Shit, du... Ved du, jeg er så træt af dig og dit store, fede ego. Du tuder han også. Fucking lortebooster.
finde dig. Jeg vil bare sige undskyld for at kalde dig kedelig. Jeg vil bare sige undskyld for at være kedelig. Jeg synes bare, det er længe siden sidst vi så os. Men det er som om, at altså nu hvor vi bor i forskellige byer og forskellige interesser, er vi blevet lidt forskellige. Vi kan vel stadig være venner. Skal vi ikke bare tage ud og spise en is? Jo, den booster smagte alligevel af lort.